Om lidt komedieserien Mor med mere. Ved plukning af æbler bør man være særlig opmærksom på stigens placering. I situationer, hvor nedstigning umuliggøres, tilkaldes hjælp på følgende måde. Med Mobilix Mayday kan hjælp tilkaldes over hele landet for kun 495 kroner. Pakken indeholder en mobiltelefon, der er fyldt op med taletid for 100 kroner. Når du har brugt din taletid, køber du bare et nyt talekort. Skraber her og indtaster koden. Så er din Mobilix Mayday klar igen. Du har altså en mobiltelefon, men ingen telefonregning. Alle kan jo få brug for en mobiltelefon. Jørgen, du har fået lukket din fabrik. Har det noget med Kims Mix-Mix-balladen at gøre? Ja, han overhovedet ikke, hvad du fabler om, mand. Jo, men politiet fandt jo også kopier af Kims ego-chips på fabrikken. Ja, men hør nu her. Kim, han eksisterer jo ikke, vel? Han er jo bare reklamestunt. Look at me. I'm the real thing. Under optagelserne modtager filmholdet et ødelagt videobånd fra Kim. Ved hjælp af hemmelige apparater har vi genskabt indholdet. Goddag, det er mig, der hedder Kim. Ja, det er mig, der laver det her. Men vil I ikke nok lade være med at gå og jage mig? Jeg kan ikke holde til presset med alt det filmhalløj. Det håber I forstår. Kims største problem lige nu, det er, at du er på jagt efter en sensation. Hvis et menneske har brug for fred og ro, så skal det have fred og ro. Så får Kim det bedre, og så får du det også selv bedre. Jørgen, jeg har været oppe hos en psykolog. Jeg har fået en aha-oplevelse. Vi stopper jagten på Kim. Stop jagten på Kim? Det kan I sgu da ikke, mand. Jamen, hvis et menneske ønsker fred og ro, så skal han også have det. Så får Kim det bedre, så får du det også selv bedre, Jørgen. Bedre? Jeg er blevet kult, mand. Folk, de elsker mig. Vi ved nu, at Kim lever og også fremover vil levere idéer til fabrikken. Med hans kendskab og kærlighed til kartofler ved vi også, at kvaliteten altid vil være i særklasse. Men jagten på kartoffelgeniet Kim stopper her. Når min mand og børnene tager ud på sørøvertogt, sætter de kurs mod deres hemmelige skatteø. Og derfra kommer så signalet til mig, deres proviantmester. Jeg har forberedt alt til en perfekt piratfest. Toffifee. Det er knasende hasselnødder i karamel med nougat og kraftig chokolade på top. Mine frygtløse pirater går virkelig ind for Toffifee, og som man ser, også for deres proviantmester. Der er meget sjov i Toffifee. Når du kommer hjem fra en rejse, er køleskabet normalt helt tomt. Så er det rart at have en, der tænker på det hele. Længere holdbarhed og større friskhed i det nye Bosch-køleskab. Selv kærlighed kan holde længere. Bosch. Kvalitet, du kender. Straks kan du altid skifte til en nyere model. For eksempel en Siemens vaskemaskine. Ring straks 80 3x24. Du kan ringe døgnet rundt. Gratis. Isner det i tænderne, når du spiser eller drikker koldt. Så brug Sensodyne tandpasta hver gang du børster tænderne. Du får en effektiv beskyttelse både mod isninger og mod karies. Dobbelt effektiv altså. Det er derfor Sensodyne anbefales. Den hurtigste bil på jorden med en topfart på 1227 km i timen. Ja, men før de overhovedet fik den startet, røg den afsted med 107.803 km i timen. Sammen med resten af os. Discovery Channel. Nogle af naturens fineste plejestoffer findes i blomstens nektar. Derfor indeholder Respons shampoo nektar og andre ingredienser, som plejer dit hår. Den righoldige nektar gør dit hår naturligt smukt, uanset hårtype. Nu også 2 slags plejende balsam med nektar.
På sådan en ganske almindelig onsdag skal man tidligt op, og man får det forkerte ben på sig. Og intet går så glat som det skulle. Og sikkerhedselen er latterlig, og trafikken driller, og der er alt for mange biler. Og for få parkeringspladser, og mødet er dræbende kedeligt, og man kommer sent hjem og vinder mange millioner i Viking Lotto. Ekstra trækning på onsdag i Viking Lotto. Efter den almindelige trækning spiller vi om 6 millioner kroner ekstra på samme kvittering. Dagen efter sådan en ganske almindelig onsdag driller trafikken slet ikke. Glæd dig til de skønneste plejende farver og et endnu blødere hår. Ny nærende cremetoning med karité-ekstrakt uden ammoniak. Du vil elske de naturlige strålende farver med intense reflekser. Movida, din nye cremetoning med pleje, garanteret af Laboratoire Garnier, Paris. Forestil dig en bil, der er ud over det sædvanlige. En bil, hvor du både får enestående design, avanceret teknik og overlegen motorkraft. Køreegenskaber ud over det sædvanlige. Interiør, luksusudstyr, læder og træ, som du kun finder det i britiske biler, når de er bedst. Kort sagt, kvalitet og komfort ned til mindste detalje. Oplev den hos den nærmeste Rover-forhandler. AEG vaskemaskine 179. Lisi 8x8. Du ringer, vi bringer.